Har I nogensinde prøvet en pige flip på jer? Hvordan flip på jer? Mens I er på date? Nej, der er ikke, nej. Har du prøvet det? Du er nødt til at fortælle nu. Nej. Ja, det er bare interessant. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Jeg er blevet troet med en onkelfar. Svag. På date? Det er jeg gjort. Det har jeg. Hvor onkel kommer? Hvad er movien? Ej, hvem har taget mit bliklys? Hvor er mit bliklys? Bro, der er ikke nogen som mig. Jo, dreng, prøv at læse kæft, man. Kan I høre mig? Åh, dreng, den her ting her, den er gal nok, man. Velkommen til en Skulle vi ikke lave forlængelse? Hvad er for noget, mand? Det er dig, der sagde... Hvad blev ved med at sige... Ja, forlængelse, bro. Okay, fint nok. Og så banger, bror. Put bangeren i posen, bror. Bare shush. Okay. Ja. Næste gang forlængelse, så lad os lige få noget anderledes, ikke? Det er, altså... Måske vi også ændre introen, eller? Vi skal også finde på noget nyt at sige, måske. Hvad vil du gerne sige? Jeg ved ikke, måske finder bare ud af det. Black. Ja, det er ikke dumt, det der. Men du ved, kender I det der, hvor never let them expect your next move, bro? Ligesom den der afsnit, hvor vi sad... Der er ikke nogen, der lagde mærke til det. Har I set kommentarerne? Ja, der er ikke nogen, der sagde noget, bro. Jamen, jeg synes, det er godt, at I har skiftet pladser. Det var bare for sjov. Var der nogen, der skrev, vi skiftede pladser? Var der nogen, der Jeg synes, det er meget fornuftigt, at I har skiftet pladser. Var der nogen, der skrev noget? Put the fries in the bag, bro. Var der seriøst nogen, der skrev noget? Min mor så hele den der episode, ikke? Hun stillede ikke et spørgsmål. Hun lagde ikke mærke til noget anderledes. Så bare spørgsmål, eller så bare afsnittet. Det betyder bare, at folk gik hjem, fuck. Ja, basically, ja. Den, der lytter, kan ikke fuck. Vi tænkte, vi har skiftet plads. Vi fucker hver prank of the year. Men ved du hvordan? Hvis vi virkelig skulle fucke med dem, hver gang du sagde noget, så skulle... Kan du huske, hvad Læs sagde? Så skulle du skifte plads. Min idé var i podcasten, ikke? At hver gang jeg sagde noget, så ville vi rykke en plads. Det var crazy. Det var crazy, men vi har ikke kunne filme så. Nej. Så har det bare... Hvad skal jeg sige til dig? Bare en montage, jeg også der drejer rundt. Fucking stoledans med uendelig stole. Hver gang Eko siger noget... Skifter lige. Jeg er helt kogt, men jeg er ikke kogt. Jeg er ikke sovet nok. Hvornår har vi nogensinde sidst sovet ordentligt? Jeg har ikke sovet ordentligt siden 2018. Nu er færdig. 2018, bro, man. Jo, fordi... Nej, du skal slet ikke snakke. Du går i seng klokken 2, står op 1:59. Ja, det er fordi, jeg er blevet vant til det efterhånden. Fedten kalder, bro. You know? Så nu vi er her... Nej, du er ikke vant til det. Ved du, hvad det er? Du tror, du er vant til det, men du kommer til et punkt, hvor du sådan der... Du tror, at det her det er det normale, forstår du? Men vi kan tydeligt se, at du sidder på mobilen hele tiden. Ja, og du sidder og... Ærligt ikke til det er der så med ikke. Mand, han sidder sådan her. Man er en NPC. Basically, man er en NPC. Basically, jeg tager en lur, uden at tage en lur. Lad du gøre, Kender I det der, hvor I bare så på jeres telefon og bare zoner af? Det er ligesom at... Nærmest som om, du tager en morfor, bro. Ved du, hvad du er, bror? Du er sådan en, ikke? I udlandet, ikke? Jeg vil se dig og sige, okay, det er bare... Han er bare en NPC om her. Ja. Forstår du? Men det er godt, så passer vi ind, bro. Du er bare sådan her... Ja, det er ikke sådan, at han har lige telefonen heroppe. Det er fordi, jeg er nærsynet, mand. Hvorfor har du ikke briller på, mand? Hvorfor spiller du lækker? Er det stilet at gå med briller? Han er ikke nærsynet, indtil han ser en bunter. Den kan jeg se for lang afstand. Trust me. Det der ikke, der skal jeg ikke bruge en kikkert for, bro. Jo, Biko, var du ikke nærsynet? Wallah, billig ikke nærsynet. Nej, det har jeg ikke brug for kikkert til. Men jo, bro, altså, jeg skal rigtig bruge briller, you know. Men jeg brugte det, da jeg var yngre. Og så sagde jeg, det er ikke stilet, bro. Så tænkte jeg bare... Men med tiden, jeg føler, at mit syn er blevet bedre, fordi jeg provokerer det til, jeg presser det til, ligesom jeg skal kunne se bedre. Du fucking seriøs, det er sgu da rigtigt nok. Bror, selv hans øjne skal træne sammen, Allah. Jeg knaller dig lige om lidt, mand. Hvad er det for noget, mand? Tom, du har et hver fiber i din krop gennemgår hårdt pres af fitness. Nu skal dine øjne også, bror. Der er en grænse. Det er helt, bro. Det er helt. Træning er live, Allah, lige om lidt, du siger til mig, råb mig i øret, JG. Jeg skal også træne mine ører. Hey, træning. Jeg føler, træning er live. Men det, jeg mener det faktisk, bro. Fordi, kan vi høre, jeg kommer med en teori nu, dem er jeg, der ser med. Og det her er ikke det real shit, bro. Jeg har bidt mærke i, at nu hvor jeg ikke har gået med briller, ikke? Så jeg har tvunget mit syn til at blive bedre, hvordan? Fordi at briller, det gør, at du bliver afhængig af dem. Det vil sige, at dit syn bliver automatisk dårligere. Du er grund til, mange syrier ikke får statsborgerskab. Hvorfor det?
Fordi de ser ned på perker generelt, jo. Bro, jeg er ikke perker, man. Jo, du er en del Nej, af det er i hvert fald ikke. Altså, hvis en dansker kigger, altså sådan, ikke alle danskere, kun de der måske ikke kan lide os, men hvis de kigger, og vi står i en flok, ikke, så er vi bare det samme. Bro. Okay, skru lige kommentaren. Det er rigtigt. Skru lige kommentaren, vær ærlig. Vil I generalisere os som perker, bro? Ser I os som perker? Bror, når du sidder med os, så er du perker. Men når vi tager dig for dig selv, så er du afrikaner. Damn, really? Det er sådan, det er. I disagree. Fordi hvis en sort person er blandt... Lad os sige, der er en gruppe 15 danskere, og en sort, og 15 perker, og en sort. Hvis du kigger på 15 danskere, en sort, du vil tænke, alle sammen er danskere. Selv ham den sorte. Og det samme, når du kigger på perkerne, du tænker, alle sammen er perker, selv også ham den sorte. Altså meget, der er vi terrorister. Ja, det Okay, hvad med, hvis jeg tager AK og propper han ind i en dansk miljø, et dansk miljø? Vil han så stadig perkeren ud af de danskere, eller er han også dansker? Nej, så han er perkeren. Seriøst? Ja, det der. Så står han i midten, mens alle kigger på ham. Og peger ham og griner. Nå, så er det anderledes med sorte og hvad hedder det, jer andre, eller hvad? Jeg føler, at... Altså, jeg er jo sort, når jeg står ved siden af... Præcis jo. Det er det, jeg tænker på. Ja, men jeg føler stadigvæk, associationen er anderledes. Lad os sige, hvis du ser en sort person, der opfører sig dansk blandt danskere, så er det... Der er ikke nogen, der sådan skænker en tanke eller to mere over det. Fordi det er også... Jeg kan sige, jeg har også mødt mange sorte, som sådan... Eller, du ved, dem, der er mixed. De har jo en afrikansk forælder, og en dansk forælder. De er jo meget dansk i det. Men jeg føler, for perker, det er ikke det samme. Selv dem, der er ekstremt danskere, og ligesom nærmest er assimileret, synes jeg ikke bliver set altid som danske. Anbefaling. Nå ja, det er bare lige small talk førhen. Small talk, halvdelen af afsnit er færdig, bror. Vi har snakket måske 2 minutter. Okay, så hvem har ugens anbefaling så? Jeg kan godt komme med den. Jeg kan komme med den så. Det her, det er til shababsene derude. Bare fordi du har fået dagen på, betyder det ikke, du skal glemme alt og alle. Jo, man. Hvad? Jo, man. Altså, jeg fucker. Bare fortsæt. Nej, se, jeg kan godt forstå, hvis man som shabab har fået dagen på, at ligesom man skal give hende tid, og hun er en prioritet og alt det der. Men det betyder ikke, at ligesom alle dem, der var der for dig førhen, og ligesom nærmest, hvad skal jeg sige til dig, tørre din tår væk fra dine kinder, når alt var dårligt, og var der i din værste øjeblik, lige pludselig skal blive glemt. Jeg føler, at i dag, så er der mange shababs, der har en tendens til, at de får på dagen på en gang, så ligesom det der. Jeg ved ikke engang, hvad der er mere end 180 grader. De forsvinder. Prøv at ringe til mig, som at det er mig, der er shababen, der har fået dagen på. Okay. Nu ringer jeg til AK. Håber, han har tid til mig i dag. Nå, bror, hvad laver du? Vent, jeg ringer 2 sek. Jeg har allerede lagt på, fedt. Og ved I, hvad der er funny? Ved du, hvad der er funny? Når de bliver heartbroken, hvem kommer de tilbage til? Bror, hun var også bare en det der, man. Hun var også bare en det der. Hun er også bare grim. Ja, præcis. Ja, og så lige har jeg oplevet, de disser dem inden. Så lige pludselig så får den ligesom, nej fedt, det var ikke. Ja, siger til hende, men kunne du ikke huske, du kaldte det der? Eller kunne du ikke huske, du sagde det der? Ja, fedt, men det var anderledes. Jo. Det var, det her på det tidspunkt, jeg havde misforstået det, og der var nogle ting, jeg ikke havde indset endnu. Og sådan noget. Bror, de giver dig sådan en full bullshit snak. Det er sådan noget, jeg kan faktisk godt lide hende. Jeg åbner meget for hende og sådan noget. Første gang, når nogle mennesker, der forstår mig. Det er sådan noget der, det er første gang i hele verden, der er nogen, der forstår mig. Forstår du? Okay, med Koran hele verden, der prøver at forstå dig. Hvad er der lukket? Dine forældre har spurgt efter dig hver dag. Bror, man. Det eneste, han har forstået, det er gaden, G. Ingen gang, klar. Ingen gang. Men har jeg oplevet før, at ligesom en af jeres venner har glemt jer, efter de har fået dagen på? Hvem er jeg vil starte så? Jeg har prøvet at virre lidt ind. Jeg sagde til ham, hvad skal vi ikke ud eller et eller andet? Så han der. Altså, det er lige før han sagde, hvorfor du begynder at snakke fransk, bror? Hvornår har du begyndt at snakke fransk? Oui, hvad er det for noget oui? Bror, Wallah, jeg har prøvet en shabab, bror. Jeg var nødt til at sige, du kan godt huske mit navn, ikke? Hvad sagde han så? Altså, sagde han, det var med fuck og sådan noget, man. Så var han sur og sådan noget, ikke? Men han kunne ikke huske dit navn. Nej. Jeg fuckede med ham, jeg sagde, hvordan går det, jo? Kan du godt huske mig? Kan du godt huske mit navn, jo? Du kan godt huske mig dengang, ikke? Så bror, vi så hinanden for 2 uger siden. Men... Jeg kan ikke huske dit navn, bror. Nej, men det kunne godt være jo, fordi, I ved, altså love, det kan godt gøre dig crazy, bro. Hvis jeg nogensinde har en shabab, der bliver så forelsket, at jeg glemmer mit navn, jeg knaller ham over hans dame. Jeg tror, jeg brænder hans hjem, tror jeg.
Nej, men hvad er det værste, du har prøvet, ligesom, i forhold til, at en shabab har glemt dig for en dame? Og vil I ikke starte? Jeg har en, mand. Jeg nævner ikke nogen navn, you know. Jeg skulle træne med en, og mig og ham her, vi plejer at træne rigtig meget sammen. Jeg håber ikke, du ser podcast, my brother. Jeg bliver nødt til at smutte under bussen. Jeg nævner ikke nogen navn. Men brother, man, han begynder at se en bird, ikke? Og jeg er sådan der, I'm happy for you and whatever, ikke? Så de der træninger sammen. Normalt, jeg træner ikke med folk, men lige ham, der kunne jeg godt træne med. Træningerne, de bliver kortere, og så skal han lige smooth. Så normalt, vi træner det der hardcore 2 timer. Så der er en dag, jeg tænker, fint nok, nu har han begyndt at være mere sammen med sine dage, der kommer tidligt på en whatever. Så har vi en træningsaftale. Ja, sådan noget der. Bror, jeg kommer op, og jeg er oppe i center kl. 12. Kommer du? Ja, jeg kommer. Lige pludselig, han siger, bror man, jeg kan ikke i dag, jeg skal være sammen med familien og sådan noget. Jeg tænker, fint nok, jeg er bærende ikke, jeg træner selv. Hvad kigger jeg på hans story? Ude at spise sushi med dame. Jeg tænker, okay, det er sådan noget der nu, Så jeg så storyen, jeg sagde bare til mig sådan, okay. Men bror, what the fuck, bror? Jeg vil også hellere have valgt at spise sushi, end at fucking træne sammen med dig, bror. Hvorfor? Okay, du kan vælge at spise sammen med en rigtig... En flot banner, bror, ikke? Sushi, bror. Ikke? Eller du skal spise med fucking BKG. BK på TikTok. Spise. I skal træne. Træne med BK. Bro, er du klar over, hvor mange der gerne vil træne med? Bro, og dem er jeg nu i kommentar. Hvor mange af jer vil dø for en træne med mig? Vær ærlig. Men Jeg fucker. Det var det slideste, du nogensinde har sagt, bror. Begge mine hænder er på marken, bror. Du fuck. Men vær ærlig, der er nogle af jer, der godt kunne tænke jer at træne med mig, bro. Men han sagde, jeg kunne se, at jeg sagde det der, så lagde han sin hånd stille og roligt på mikrofonen, og så sagde han, er du godt klar over, hvor mange der gerne vil træne med mig? Jeg er sikker på, at der er nogen derude, bro. Jeg er sikker på. Hvor mange vil ikke dø for at træne med mig? Dø lige fra. Hvor mange vil ikke jeg vil ændre deres liv, man. Jeg går hårdt til det. De tro mig ikke, når det først de har ramt en session med mig, de kigger ikke tilbage. Jeg laver monster. Jeg burde være coach, faktisk. Skal jeg ikke være coach? Så kan jeg starte med jer. Hvis du begynder at være influencer-coach, det der, ligesom de der Paradise personlige træner. Nå, ikke sådan noget der, bror. Eller ved du hvad, hvis du laver back på det, så kan jeg gøre noget og respektere dig, fordi du er også en dum hakke, mand. Så jeg tror også, du kunne... Mig, Shabab, ikke? Vi plejer at køre igennem Københavns gader foran Sirup og sådan noget der. Sådan foran Sirup, og så ligesom bare køre ture om natten og høre musik, ikke? Men I får hvad? Altså, jeg er en af dem. Hvad? Kører igennem gader for hvad? Bare sådan for hygge. Og så lige træde speederen ekstra i bunden, når der bare næste, der går ved lige ved Sirup. Kun ved Sirup. Hvorfor kun ved Sirup. Hvorfor, bro? Ikke andre steder, bror. Fordi de rygtet siger, at der er varme krister. Jeg ved det ikke, bror. En ting, jeg aldrig forstået, ikke? Og det er ikke det afsnit, det handler om, men... Hvorfor tror Shababs, at det er stilet og bragten forbi Banat? Eller tag lige vinduet ned og så læg musik på. Det er ikke sejt, mand. Ja, bro, det... Kom. Så jeg kan min historie færdig. Ja, kom. Okay, fint nok. Så jeg kører forbi Sirup med ham hver gang sammen med Shababs og sådan noget. Ikke? Og du ved, det var sådan der... Det var hver fredag og lørdag, bror. Klokken cirka 23. Nå, så det var planlagt bare noget, I hver gang. Det er sådan der... Hey, Sirup i dag... Så I tog ikke på Sirup, men I kørte forbi? Ja, præcis. Bror. Okay, basically... Okay, lad mig lige tage det seriøst, faktisk. Ikke? Vi plejer faktisk at tage ud rigtig meget. Hver fredag, lørdag og søndag. Og bare så generelt weekenden, ikke? Ja. Men så en dag, så fik jeg en dame på, ikke? Og så... så plejer jeg jo bare ligesom at blive ved med jeg plejer ikke at ændre på mine habits. Jeg plejer stadig ikke at skrive til ham og sådan noget. Jeg plejer stadig ikke at sådan, tage kontakt og sådan noget. Skal vi tage ud og sådan noget der, bum. Så lå jeg bare mærke til, stille og roligt, så, først og fremmest, han sagde nej hver gang. Og så en anden ting var, at han skrev heller aldrig til mig længere. Ja. Så bare var sådan, hvad skal der her? Forstår du, men venlig lidt. Så begyndte jeg sådan der, at analysere det her, fordi, hvorfor er det, jeg altid siger til at skrive til dig, skal vi tage ud og sådan noget der, og du siger nej, og så du skriver aldrig til mig, eller du kommer aldrig med alternativer. Så tænkte jeg, det var fint nok, det lige meget. Jeg lader ham bare være. Bror, jeg lå ham hver en måned, ikke? Man tog ikke kontakt til mig en eneste gang, bror. That's crazy. Eneste gang, bror. Det er det der, han ser mine stories og sådan noget der, man. Du kan ikke engang skrive til min bror og sådan noget, ikke? Han ser mine stories, der går en måned, man skriver til mig. Bror, du blod af. Du skriver aldrig, du snakker aldrig, du inviterer aldrig. Wallah, man lagde sådan der, han lagde den, at du inviterer mig aldrig, du siger aldrig, hvor kan du sige de gamle tider og sådan der, ikke? Bror, mand, ved du hvad op der? Hvad? Han har slået op med sin dame.
Selvfølgelig husker han der så der, mand. Det er meget typisk, det der. Så har man lige pludselig brug for... Men så er det her dilemma er, do you take him back, dog? Forstår du? Lad mig take him back, det er Shabab. Ja, bror, men stadigvæk. Forstår du? Hæng ham. Nej, men tager I det meget personligt, når ligesom... Overhovedet ikke, bro. Jeg er bare sådan, der bare være transparent, you know. Du bør ikke lave den der. Du bør ikke lave den der store aflyse aftale. Bare sige, jeg har fået en banner. Jeg fokuserer lidt mere på hende. Jeg håber, det er i orden. For jeg ved, du kommer tilbage på et tidspunkt. That shit ain't gonna last, you know. Så, nå, men... eller det skal jeg heller ikke sige. Men du ved, nogle gange kender ikke det der, når jeg... Bro, I kender godt det der, når jeg Shabab har fået en dame på. Du kigger lige på dame. Ja, der går lige 3 måneder. Jeg ved ikke. Eller hvad man siger til mig, I ikke har haft den der før? Jeg har prøvet en gang, hvor jeg kiggede i Shabab, han har fået en dag på, ikke? Og så kigger jeg på natten, ikke? Og så kigger jeg på ham. Og så kigger jeg på mig, og så siger jeg, bror. Fint nok. Ja, hvis du er glad, bare du er glad. Så længe du er glad. As long as you're happy, little bro. Ja, sådan der. Just put the banner in the pose. Men hvis din Shabab har en dame, ikke? Og han spørger, bror, hvad synes du, sådan er flot? Hvad fuck svarer man, bro? Det er et alvorligt godt spørgsmål. Ja, hvad svarer man? Fordi jeg ved heller ikke, hvad jeg skal sige. Fordi ligesom, siger du, hun er creme? Så hvorfor siger du, hun er creme? Siger du, jeg har dårlig smag lige pludselig? Nej, bare jeg siger, jamen hun er meget køn, faktisk. Det kan også forstås forkert, fordi nu tænker han, du synes, hun er køn, så når hun er han sammen... spurgte mig. Ja, men nu... Klap bare en hvis den tænker noget andet, så... Nej, men... Wallah. Ja, den er lidt risky, den bro, der, man spørger mig, om han stemmer flot. Hvad skal jeg svare ham? Ja, det er også rigtigt. Altså, bro, hvad er du for en, mand? Jeg plejer bare at sige, ja, fint nok, hvis du synes, hun er flot, så er hun flot, mand. Nej, fordi så dater han hende ikke, fordi han godt kan lide hende. Så dater han for det der acceptance. Anerkendelse for folk, ja, det er det er faktisk rigtig god pointe, fordi sidste ende... Ja, folk har været ligeglade. Eller i en normal situation, hvis du kan lide en pige, så er du fucking ligeglad, hvad folk tænker. Er du så på tøvende? Fuldstændig. Faktisk rent nok. Men jeg har lavet den der, hvor jeg kigger på en chihuahua og sådan... Prøv Ja, jeg har lavet den meget godt, bro. Det er så fuck. Bro, jeg har ikke sagt til ham, jeg har tænkt på i mit hoved, der går lige 2 måneder. Og så går der også 2 måneder, så er jeg bare sådan, bror, det er fint nok, jeg vidste det godt, man. Altså det der... Jeg troede, vi skulle resten af livet, og tjekke lige kæft, lar. Ja, bror, vi er som sådan kommeragt, ikke? Ja, eller det der resten af livet, så når de snakker, så er du den der, nå, mener du det? Ja, okay, fint nok. Ja, okay, fint nok. Ej, man. Nej, men også de der Shababs, et er, at de er konstant med deres dame, ikke? Dem, jeg hader mere end de glemmer dig, det er dem, der har glemt dig, indtil de har et problem. Så kommer de tilbage, og så fortæller de om alle deres dame-problemer. Jeg ved ikke, om jeg har haft sådan en der før. Lægger I øre til sig? Ja, det gør jeg, men jeg ved ikke, hvor meget jeg lytter for hver. Ja, men de fleste, ærligt ikke, jeg føler, at de fleste problemer mellem piger og drenge, ikke? Eller, jeg kunne snakke fra drengens perspektiv, ikke? Så til jer piger, der lytter, sorry, hvis jeg ikke lige kan snakke for jeres problemer og sådan noget, ikke? Men jeg føler, at de fleste drenge-piger-problemer, der sker, når det kommer til forhold, ikke? Det er pigen faktisk ikke interesseret, så hun svarer ikke ordentligt. Du ved, sådan, hun svarer langsomt. Måske hun ser beskeden. Eller har I prøvet det der, når jeg snakker med en pige, og så har hun ikke svaret hele dagen, og så når hun så svarer, hun laver en hel... det der, paragraph, ja. Det der, det er fordi, hun skriver med alle mulige drenge og sådan der. Så hun er fuldt aktiv. Okay. Men så lad mig lige forklare videre. Så de fleste problemer, de er bare gentale. Det er bare sådan... Enten er det, fordi de kan snakke om det, problemerne, eller er det så fordi, at hun er ikke interesseret. Okay. Så når en shabab kommer med problemer, ikke, det er bare tit, hvor jeg sådan, bro, come on, brug din logic, altså brug din logik. Ja, men du skal tænke på, kærlighed gør en blind. Ja, det er også det, wallah. Men det er også sådan, jeg ved ikke rigtig, hvor jeg er på vej hen, når jeg siger det her, ikke? Men jeg føler tit, når jeg skal sådan give råd til folk, ikke, så er det bare sådan, bro, har du snakket med hende om det? Nej, men hun burde forstå det. Sådan. Ja, men så er jeg bare sådan, bror, hvordan fuck skal hun forstå dine følelser? Hvis du ikke snakker med det er rigtigt. Men noget, som der irriterer mig rigtig meget, ikke? Det er, at drenge, når det gælder forhold, altså det er sådan, jeg føler tit, når jeg giver råd omkring, for eksempel mine venner, de har et eller andet heartbroken, eller et eller andet, der irriterer dem, et eller andet forhold til banat. Hvad jeg giver dem råd, de tager aldrig imod råd. De tager aldrig imod mit råd. Ellers så tager de imod mit råd 3 måneder efter, ellers så er det ikke mig, der har givet rådet. Og så tænker jeg ligesom, I told you so. Hvad kunne sådan et her råd være? Bror, altså, jeg kan nævne et eksempel. Jeg havde en shabab, der kom over, og ligesom vi var ude sammen og spise.
ham mig og nogle andre drenge. Så var vi ude at spise, så fortalte han et problem med sin dame og sådan noget der. Jeg kan ikke huske, hvad det specifikt var, men det handlede rigtig meget om stolthed. Så til sidst sagde jeg til ham, i stedet for at lave de der lege og alt det der, så enten så siger du det som det er, eller så dropper du det. Fordi hvis det begynder at handle om fjæs, ego, og der ikke er ærlighed, så er der heller ikke kærlighed. Så kan du lige så godt bare glemme. Ligesom, den var god, Hvis den der ikke er ærlighed, så er der ikke kærlighed. Ja, men så sagde jeg til ham, ligesom, så kan du bare lige så godt glemme det jo. Fordi hvad er pointen i at lave et spil med en person, som du ser dig selv med resten af livet? Det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt nok. Det der med sådan der... Jeg har prøvet sådan, at jeg skulle tilpasse mig en personlighed. Fordi, du ved, i sidste ende, jeg kan godt... Det der er ved det, jeg føler, at jeg har været meget sådan social butterfly, så jeg kunne godt tilpasse mig forskellige mennesker. Og tror jeg også, I har været, ikke? Så du ved, hvis en pige har været på en vis måde, så har jeg bare tilpasset mig det. Ikke fordi det har været svært, men når jeg har lagt mærke til det, så har det været sådan, det har været forkert. Fordi, hvorfor skal jeg være på en vis måde for at tilfredsstille en anden? Forstår du? Så det må bare være mig selv. Og hvor rene er dine intentioner så, hvis du så ændrer på dig selv? Eller ikke, hvor rene de er, men sådan... Hvorfor gør det? Kan du beskidt, eller hvad? Nej, jeg kan da ikke beskidt med. Jeg siger bare, ligesom, det kan godt være, at du tænker, jeg må lige snakke med en, eller lige være på den her måde, så hun kan lide mig. Sådan. Forstår du? Det er ikke med det viden om, at hun skal bare kunne lide dig, hun skal give dig accept på en eller anden måde. Ikke accept for, hvad der er. Forstår du? Ja, det. Men ja, det er faktisk meget spændende, hvordan vi mennesker, vi ændrer os for at tilfredsstille en anden person, som vi faktisk alligevel ikke kommer til at snakke med. Det er fucking hvis det er, at vi alligevel ikke... men det er også det... Jeg tror også bare, det er, fordi vi godt kan lide at blive elsket. Eller blive som accepteret, ikke? Men hvorfor være sammen med en, som du godt kan se, der ikke bliver noget til? Hvorfor spilde din tid, bro? Jamen, det tror jeg heller ikke, man gør. Nå, eller jo. Men jeg føler også, folk nu om dagen, de kan godt lide det at blive elsket af en person, men de kan ikke stå til ansvar for det, der kræver at blive elsket af en person. Men har I nogensinde hørt det der med, at Shabab kommer sammen med en pige? Bare for ligesom... Bare for at have noget. Ja, bare for at have noget. Bare for at stack mag, alle de ting, ikke? Det er noget af det dummeste. Ved du, hvad jeg har opdaget? Jeg fandt ud af det her forleden. Piger gør det samme. Der er nogle piger, der gør det samme. Så de kan komme i et helt forhold med dig bare sådan? Bare lige. Prøv at de ser dig ikke sådan der, som det der. Tiderne er skiftet. Det er... Og jeg kan lege, ikke? Om du er en 10 ud af 10, hvis jeg ikke har følelser for dig, I can't do it, bro. You know? Jeg kan ikke gøre det, bro. Seriøst, man. Nej, you gotta like the person. Er det mig, der er helt blæst, der lever jeg tilbage i tiden? Det var en sådan en brain fuck den anden dag, det var fandt ud af det, ikke? Det var sådan der. Fordi jeg har altid tænkt sådan, at piger, de kan ikke, hvis det ikke er det der følelsesmæssigt. Hvor drenge har lidt mere det der de kolde på det punkt. Men så pigen nok har været blevet ødelagt, bror. Det er ikke... det gør det i hvert fald nu. Jeg ved ikke, om vi kan klippe det derude. Det er ikke sådan, det er vildt. Det er ikke sådan, det er vildt. Okay, kig. Lad mig komme clean. Prøv at forstå det, som I vil forstå det, bro. You know? Men, ja. Videre. Okay, i hvert fald. Der er drenge, der glemmer ens... Der er drenge, der glemmer ens... Det er ikke så, jeg ved ikke, Ja, nu lad os bare være enige om, både drenge har lyst til, piger har lyst til, alle har lyst til, der er ingen, der dur til noget. Dreng, den her ting her, den er gal nok, man. Der er drenge, der glemmer deres venner for deres dame, men så er der dem, der har en dame på, men lader som om de ikke har en dame. Ja. Lad os så snakke om dem, fordi... dem kender jeg, bro. Han lader som om i forhold til, at de snakker med flere piger? Nå, eller lader som om, er det ikke din dame? Nå, det er ikke min dame. Nej, ikke det. Han siger, at hans dame og sådan der. Men der er intet ved ham, der ligesom viser, at han har en dame, udover at han lige nævner en, jeg skal lige hjem til mig. Yeah. Jeg kan nævne en person, vi alle tre kender, som ligesom, vi glemmer nogle gange, han har en dame. De med det samme, jeg ved, hvem du snakker om. Jeg skulle lige tænke mig 2 sekunder, men nu jeg forstår. Jeg vidste med det samme. Det er faktisk rigtigt nok. Nogle gange er jeg i tvivl. Bror, det der, du sådan, har du stadig en dame, eller har du ikke... Det der, jeg vil... Ikke fordi det skal skrive ud af dig, men du må godt ligesom... Der må godt være lige et tegn, eller ligesom... Skriv lige personen for folk, så det er ikke også, de også er en Bro, jeg tror, I skal så personen her... Bare beskriv handlingerne. Han er en meget snaksalig person. Ja, meget imødekommende person. Mega flink, mega sød. Men han er også meget glad for... For det andet kunder? Ja, han kan rigtig godt lide sociale relationer. Måske også nogle sociale relationer, der tager han lidt for langt ud, mens han har en kæreste og sådan noget der. Men det er sådan... Han tager stadig i byen. Hvad kalder vi ham? Romeo. Ja, Romeo. Vi kalder ham Romeo. Vi kalder Romeo. Romeo, han er en ekstrem fremragende person,
Men det eneste, der er, det er sådan, jeg tænker i mit hoved, hvorfor har du dame på? Ja, på alt. På alle, jeg tænker, hvorfor har du dame på? Fordi der er intet ved hans handlinger, der viser, at han har en dame. Ja. Altså, nu kender jeg Romeo personligt rigtig, rigtig godt, ikke? Måske lidt bedre end jer. I don't know. Altså, det er ikke for at dømme ham på nogen måde. Nej, I sidste ende, Men folk gør, hvad de vil. Jeg kender Romeo på det punkt, at jeg forstår hans historie. Jeg vil ikke judge ham. Hans historie er anderledes end vores, i hvert fald. Det er rigtigt. Men jeg vil sige, at jeg er Romeo, han handler ikke som en, der har en dame på. Men der er nogle gange, er det, hvor jeg spørger Romeo sådan der, efter sådan en lang tid, du har dame på, har du ikke? For sådan, jeg føler ikke rigtigt, du har dame på. Jeg føler, han har mange damer. Jeg føler, han har mange damer på. Det er ikke forstår så sådan. Men jeg ved sgu ikke, hvordan man skal gøre det, fordi det var sådan... Altså, jeg plejer jo bare at sige sådan... Bror, synes du ikke lidt, det er meget overfladisk, det du laver? Og så, hvis de svarer, ja, men jeg hygger mig bare. Nej, det der, den gider så ikke. kan jeg ikke rigtig sige noget. Men hvis de sådan der, hvis de viser lidt form for empati, så er jeg sådan, ja, okay, fint nok. Så hopper jeg ind, og så prøver jeg at give lidt flere råd. Men det er også bare svært, fordi folk er også bare kolde i røven nu til dags. Jeg synes, det er synd for vedkommende, hvis vedkommende ikke er på samme måde. You know? Det er altid synd for, du ved, et forhold, hvor at der er en, der skider på den anden, og den anden giver liv for den anden. Det er synd, mand. Også når du kan se det for begge parter, you know what I mean? Men vi ved jo ikke... Ja, vi ved det ikke, jo. Vi ved ikke fra den anden part af, hvordan det er. Jeg har aldrig mødt personen. Altså, Romeos partner. Jeg har aldrig mødt hende. Jeg har aldrig snakket med hende. Jeg tror ikke, jeg har set den, for at være ærlig. Det er sådan... Det er bare... Hvad skal jeg sige til dig? Det er en person, der... Det er ligesom Martinez i podcasten. Det er en mand uden ansigt. Romeo har en dame uden ansigt. Jeg tror godt, folk ved, hvad Martinez er efterhånden. Men hvad var det, jeg skulle sige, mand? Hvad var det, jeg skulle sige? Jeg har en ting. Skal jeg lægge noget til jer her? Ja. Og det her, det har jeg oplevet rigtig mange gange. Jeg synes, det er synd, mand. Jeg kender mange, og har set mange, hvor at de går sammen med deres banner. I det, de ser deres shabab, så slipper de hånden, og så... Den der, ikke? Og du ved mig, ikke? Jeg kigger på pigen. Jeg har prøvet det så mange gange, hvor jeg ser det med folk. Jeg får så ondt af hende, mand. Og jeg lader som, jeg ikke ser en ting, så hilser jeg på my boy. Så jeg var sådan, og så dame, hun står lidt bagved, fordi hun ved, at han ikke vil anerkende. Er det Vestegn, det der? Ja, det er meget typisk. Fordi, og så hun står i siden, for hun ved, at ham her, han anerkender hende ikke som hans dame, kun bag kulisserne. Men foran folk, nej, bror, det er ikke det der. Jeg har set så mange, hvor at jeg kommer imod dem, eller andre, så slipper han hånden, og lige pludselig så tager han sin telefon frem og laver afstand. Og jeg er bare sådan der, bro. Hvad tænker I om den? Hvad tænker I om det? Jeg synes, den er led, bro. Altså, jeg har aldrig gjort det personligt selv. Ja, det har jeg heller ikke. Men jeg har heller aldrig ligesom gået offentlig med en banat, medmindre det er min kone, eller du ved, et eller andet seriøst. Så på det punkt, så vil jeg sige, jeg vil aldrig sådan, slippe hånden eller lade, som jeg ikke kender personen, fordi i sidste ende, hvis den person, jeg har tænkt mig ligesom være seriøs med og bruge til døden også skiller med, så er jeg nødt til at vise, eller ikke vise hende frem, men du skal være stolt, bror. Ja, være stolt, stå ved hende. Men altså, jeg tror ikke, det har noget at gøre med, at de ikke gider stå ved hende. Jeg tror bare, det der, de gider ikke blive set som, de synes, de tænker nok, at de bliver set som svag. Ja, men så skulle du tænke over det, før du gik ind i forhold, bror. Det er meget rigtigt. Hvis jeg er sikker på banatten, så skal jeg nok lægge en albu. Er det ikke sådan noget, bro? Så skal jeg nok lægge en albu, bror. Okay. Det er, når du lægger en albu, og så lægger hun sin hånd igennem. Ja. Nå, Så skal jeg nok lægge en albu. Den er stilet. Hvis jeg ser dig med banat sådan der, det der, jeg giver dig ikke engang hånd. Eller bare den der. Wallahi, jeg har aura, hvis jeg går rundt sådan der. Hvis jeg går rundt sådan der, og den der, og hun holder der omkring. Wallah, det er aura. Okay, må jeg spørge om noget? Det er du, Dennis. For at afbryde dig, Jogi. Skal man være i forhold, eller du ved, talking stage, før man kan lægge den der, hvor hun holder en? Lad mig lige høre jer, for så har jeg noget at sige. Hvad mener du? Hvorfor? Man skal være i forhold. Den er lidt det der... Jeg skal lige... Bror, talking stage, det er stadig kenderne i lommen, og du ved, være lidt generet og sådan noget der. Ja, præcis. Det der, du kigger ned i jorden, mens du snakker til en, kigger lige på hende og sagt noget igen. Ja, okay. Så man kan ikke den der holde hånd og sådan noget, hva'? Ikke talking stage, bror. Jamen, okay, jeg ved ikke, hvordan fucking lad os sige, du har været på date med en og sådan noget der, så. Ja. Du har lige været på date. Du ved ikke, hvordan talking fungerer? Talking stage fungerer? Nej, kig, ved du, hvad det er? Hvordan er det, bananas fungerer egentlig? Ja, men altså... Jeg sidder her og snakker med et mysterium. Men hvis I mødes, så er det ikke talking stage mere, så dater I, bror. Talking stage, det er over social media type shit. Ja. Men lad mig lægge den her til jer.
Fordi Nej, talking stage, det overgår, når du har kysset hende. Svøv? Nej, det er ikke. Ja, bror. Svær. Du taler stadig ikke. Så, okay, så har jeg noget til jer så. Hvor får I de her regler fra? Skal vi lave oplevelsesstage? Lad os bare komme dem, der ser med. Dem, der ser med, skriv ned i kommentaren, hvornår er det ikke talking stage, og hvornår dater man. Men jeg har noget... snakke længere. Altså. Hvad? Ja, okay. Men jeg har noget til jer så. Fordi, og jeg tager mig selv som eksempel, fordi det her, det er sket for mig. Kig mig, nu er jeg åbnet op for jer, Shabab. Hvad hedder det? Jeg var på det med Banna, ikke? Du var Tony stille og roligt fint sted og sådan noget der, ikke? Kan du huske den der dag, hvor du sagde, at du... Men prøv lige ændre... Ja. Kan du huske den der dag, hvor du sagde... Start sæt det ikke forfra. Okay. Jeg var på date med en Banna. Okay. Ja. Nå, okay. Ja. Hvor du vil gerne have, at folk skulle høre det ordentligt, eller hvad? Ja, jeg skulle bare lige have folk til Men det er fordi, du sagde det meget sådan, jeg var på det med min Nå, okay. Det lød sådan her. Jeg var på date på min mand, ikke? Nå, okay. Forstår du? Kan du høre, hvad det betyder? Hvad? Kan du høre, hvad det lyder Ja, som? jeg kan godt følge, Altså på date med min far? Hvor jeg sagde, på date med min mand, ikke? Ja. Jeg sagde en Banna, ja. Det var ikke en i mit høre. Det er Nu er det. det. Min. God mand, bro. God mand. Vi er Adams. Hvad siger du ikke? Kan du huske den der dag, hvor du sagde, der er nogen, der zoomer, og så sagde de til dig? Ja. Aha, den der dag, ikke? Ja. Så, første gang jeg møder dem, ikke? Så vi har været inde og spise og sådan noget der. Så efter vi har spist, god dag, bror, mig, det var gode vibes. Hun var sjov, jeg var sjov, hygger, ikke? Så går vi så kører jeg hjem og sådan noget, ikke? Så mig lægger mine hænder i min lomme. Og så lige pludselig lægger hun den der arm rundt om. Jeg tænker, okay. Så jeg var lidt sådan, okay. Og hvor gik I hen? Bror, gik på strået, Jeg citerer, okay, til jer. Lad mig lige forklare noget. Jeg blev set af så mange mennesker, I forstår det ikke, der er en person, ikke? Jeg kan ikke engang huske, hvad fuck det var, ikke? Der var en eller anden person, der kom op til mig, og så sagde han til mig, har du hørt det der med Pico? Så siger jeg, hvad? Så siger jeg, han er banat på, han går helt igennem strøm med hende og sådan noget. Så siger jeg, what the fuck? Så siger jeg til ham, hvor så du ham? Så siger han til mig, jeg så på strå sammen med en pige. Oh my god. Så siger jeg, okay, fint nok. Kan I ikke ved, hvad problemet var? Så havde jeg lige 2 piger, jeg tænkte på, som der var nok hans veninder eller sådan noget. Det var dem, og så spurgte jeg ham. Ja, bror, mand. Hvordan? Bro, jeg siger til dig ikke, jeg fortrød det så meget. Jeg fortrød ikke, at jeg gik med hende. Jeg fortrød bare, at jeg overhovedet var på strået. Jeg fik ikke lov til at være alene, bro. Der er en eller 2, der har taget billedet. Ja, det ved jeg godt, bro. Men jeg fik også billedet tilsendt, man. Blev du glad? Hvad? Blev du glad? Jeg tænker, jeg er helt sikker, bro. Fordi det betyder, at du har gjort noget rigtigt, forstår du? Jeg tænker, okay, helt sikker, bro. Og du ved, jeg skubber ikke armen væk, men så her, jeg vil fortælle jer, er det too early-agtigt, you know? Altså, jeg vil lave den der lave rammer. Er det rigtigt? Ja, jeg vil lave den der lave rammer foran de mennesker. Seriøst, bro? Ja. En hel banner ligger Lad være med at ramme for de her mennesker. Ja. Too crazy. Det er fuld ape, mand. Jeg er meget direkte, mand. Seriøst? Ja, det er bedst, mand. Det er bedst at være direkte. Shit, du er hardcore, mand. Ja, du skal lave den der lave. Okay, til jer, der ikke kan se, men jeg shrugger hendes arm ud af, eller hendes hånd ud af min arm. Move. Nej, Ved du, hvad så hele Nej, dag... jeg siger til hende, vi kan ikke blive set sådan her, er du helt væk, mand. Er det allerførste gang, I var ude sammen? Ja. God, du skør dig, jeg heller ikke. Men jeg havde ikke været direkte som dig. Men bro. Og jeg havde ikke bare ligesom tænkt, okay, jeg gør det her på strået som dig. Jeg havde nok sagt, vent, jeg får et opkald. Og så ligesom gjort et eller andet, så hun ikke kan lave det der movie igen. Nej, men det er så slartet. Men jeg har ikke set den komme, det er slartet. Jeg har ikke set den komme, det er slartet, bror. Du skal bare være ligeglad. Du skal bare være en mand. Du skal bare være, min ære, din ære. Forstår du? Vi beskytter vores ære her. Så hun til mig, du kan godt tage mig ud, du kan godt snakke med mig, du kan godt gøre alt, men du gider ikke gå ved siden af mig midt på strøget. Det er der ikke nogen, der siger, hvem man så kan gøre alt med hende. Det er det, hun siger til dig. Så den der... Så er det bare movie. Så I siger til mig, den der, I har lavet den der... Hvad? Jeg har ikke lavet den jeg har sagt til hende, jeg har ikke lavet... Kig, det er crazy, hvis du siger... Er du sikker på det? Er det der, hvor vi er? Er det så gaslight hende? Lige pludselig op, kommer shooters efter. Nej, du laver den der. Ej, er det ikke rigtigt, din onkel Placo, ja? Ja, okay. Men jeg skulle bare lige høre for men det er crazy, hvis du holder, at hun holder min hånd. Nej, hun holder ikke. Og hun holder min hånd eller arm og sådan der, og så siger jeg... Det er ikke så godt der. Så fjerner hendes hånd stille og roligt. Du må ikke lave den der...
For så gør det rigtig ondt på hende. Forstår du? Bare sige. Altså, jeg synes måske, det er, hvis du laver humor med det. Men vent. Det hele den her situation, den drejer sig omkring, at man er på strøget. Fordi sidste ende var vi... Det handler ikke om at være på strøget, det handler om at BK er på strøget. Ja, men... Det var også et dumt... Altså, vedkommende... Hvis jeg havde været i din situation, jeg har aldrig været på strøget først og fremmest. Jeg var rigtig dum, mand. Selv vedkommende sagde, hvad laver vi her? Jeg tænkte, hvad laver jeg? Fordi, ja... Men fucking nok om mig, bro. Jeg skulle bare lige have et eksempel. Men der kan vi tage off-cam, bro. Det kan vi tage off-cam. Men nej, der var ikke så meget det. Jeg skulle bare lige høre om den der, fordi jeg var sådan lidt... Damn, bro. Fordi der kom så mange folk de tog det var billeder og sådan noget. Jeg tænkte, Har I nogensinde prøvet en pige flip på jer? Hvordan flip på jer? Mens I er på date? Hvordan flip? Altså, blive sur? Blive sur? Nej, der er ikke, nej. Bro, har du prøvet det? Du er nødt til at fortælle nu. Nej. Ja, det er bare interessant. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Hvorfor skulle du nævne det så? Lad nu være med det der, bro. Jeg er blevet troet med en onkelfar. Svag. På date? Det er jeg gjort. Det har jeg. Hvor onkel kommer? Nej. Hun troede dig med hendes onkel. Hun bluffede. Bro, lige der, cut that shit off, bro. Kom med det. Fortæl historien. Jeg ved ikke, hvad det var, men det var noget med, det var sådan der... Det der var basically... Lad mig lige forklare det her, uden at du gør det helt crazy, men basically... Den her banat kunne rigtig godt lide mig, ikke? Ja. Og jeg kunne ikke lide hende lige så meget. Men jeg prøvede at mærke vandene. Forstår du? Jeg skulle mærke vandet, om det var lunken, koldt, varmt. Hvor var vi henne? Hvad temperaturen var? Ja, og så du ved, fordi jeg ikke rigtig viste interesse så meget, så blev hun lidt crazy. Hun blev lidt sådan... Hun kunne ikke forstå det? Hun blev lidt, ikke obsessed, men hun blev desperat. Okay. Og jeg tror, hun havde det heller ikke så godt mentalt selv og sådan noget der. Hun var selv måske kommet ud af et forhold eller sådan noget, ikke? Og så fordi, at jeg ikke rigtig viste interesse og sådan noget der. Jeg var i hvert fald inconsistent med det. Fordi jeg var oprigtigt ikke interesseret, når jeg tænker tilbage på det. Jeg ved heller ikke, hvad jeg lavede. Men så begyndte hun bare sådan at... Hun stillede mig altid sådan crazy scenarier og sådan noget der. Ja. Crazy scenarier og sådan der. Og så er jeg altid sådan der... Hold kæft, hvad er det for en dumme spørgsmål, der stiller mig og sådan noget, ikke? Og I ved, hvordan det er med mig. Jeg kan ikke lide dumme spørgsmål. Og jeg er sådan... Der er ikke rigtig rundt om hjørnerne med sådan... Jeg kan ikke lide sådan noget dumt noget. Ja. Sådan, hvis jeg ikke kan lide det, så siger det til dig direkte. Sådan... Du kan ikke lide, at du skal svare på et spørgsmål, for at der kommer et nyt spørgsmål, så du skal svare på det, og så kommer der nyt. Men I ved mig, jeg har en kort lunde på det der. Ja. Sådan, hold nu kæft. Yalla. Og især hvis personen, jeg ikke kan lide person. Ikke fordi jeg ikke kan lide personen, men jeg har fået lidt Trip af dem, ja. Ja. Så vedkommende blev ved med at spørge mig om sådan der dumme spørgsmål og sådan noget. Hvad hvis hun spurgte mig sådan for eksempel... noget af den her dur sådan noget... hvis det var, jeg druknede, og din mor druknede. Hvem vil du redde først? Forstår du, mener? Så kigger jeg på hende, wallahi, jeg kan ikke make this up, forstår du? Jeg kigger på hende, og så er jeg sådan der, wallahi, har du røget en jus eller et eller andet? Hvad er det for et spørgsmål, du stiller mig? Forstår du, mener? Så kigger hun på mig, så bliver hun sur, ikke? Og så hun blev bare sur, fordi jeg ikke svarer på spørgsmålet. Det er sådan der, det er lidt toxic af dig, du ikke svarer på spørgsmålet. Hvad, hun troede, du skulle vælge hende eller over din mamma, bro? På Vestegn. Okay. Så, det siger rigeligt, så. Der er ikke så meget. Pas på, fedt. Lige pludselig, der kommer en fedt. Nej, der var ikke noget. Så er vi på vej hjem og sådan noget der, så hun var rigtig sur på mig. Hun var fuld sur på mig. Fordi jeg har ikke svaret på nogen af hendes spørgsmål. Wallah, det er ligesom en Akrash, der har stillet spørgsmål til en kriminel, og han har ikke svaret på noget af det. I wasn't there. I didn't know anything. I don't know him. Det var sådan noget der, ikke? Og så blev hun bare ved med at sige sådan, altså bare så ved du, hvis du blev ved med sådan, hvis vi blev ved med at skrive og sådan noget der, og du blev ved med sådan der, og ikke ligesom vise interesse og sådan noget, ikke? Det er jo så sådan, du spilder bare min tid-agtigt, ikke? Og så var sådan der, altså, så blev jeg lidt sådan personligt, så var jeg sådan, altså, jeg kan ikke huske, hvad jeg svarede, altså, det er lidt længe siden, men jeg var sådan, hvorfor tager du det personligt, at vi sidder og ligesom, at jeg ikke gider svare på de her mærkelige scenarier, ultimatumer og sådan noget der, ikke? Og så begyndte vi sådan at hisse os op og sådan noget der, og diskutere lidt og sådan noget der. Og så var hun sådan der, hvis du begynder, hvis du leger med mig, pas på, jeg kalder på min onkel, noget den du eller sådan noget den der, ikke? Og det er lidt længe siden, ikke? Og det var sådan omtrent corona eller sådan noget der, ikke? Og den her pige, jeg kender hende ikke så godt, forstår du mig? Men hvor det
jeg har været lidt disrespectful, fordi jeg har ikke rigtig at svare på det spørgsmål. Så jeg tror, hun har taget det rigtig personligt og sådan noget. Men der, hvorfor er det disrespectful? Og så begyndte hun at lave den der, jeg kender rigtig mange for dit område og sådan noget der. Hun begyndte at lave den der, jeg kender rigtig mange for dit område. Jeg er fra det her land, og vi har rigtig mange i Danmark, og du skal ikke fuck med det her navn og sådan noget der, og sådan noget der. Min onkel er det her, og sådan der. Den har du fortalt før til os bag kulisserne, tror jeg. Eller nej? Har jeg det? Det ved jeg ikke. Jeg ved, jeg har fortalt den en gang før. Det lyder genkendeligt. Var det Tony Soprano? Var det Al Capone? Var det Pablo Så hun blev Escobar? bare ved med at lave den der, forstår du? Og hun blev bare ved med at sige sådan, at jeg har det her familie, bum og sådan der. Så sagde jeg til hende, fint nok, jeg er iraker. Ved du, hvor mange iraker der er i Danmark? Ved du, hvor iraker er? De er i Nørrebro. Ja. Okay. Og så var hun sådan, okay. Og så var jeg bare sådan, så at det der er med mig, jeg kan godt forklare mig selv ud af en situation, hvor jeg sådan der, forklare mig selv. Så og det er, jeg vinder altid på ærlighed. Når jeg bare er ærlig, ikke, så fungerer det. Så jeg er altid bare sådan, jamen prøv at høre, det her, det fungerer ikke, og sådan noget. Jeg synes, vi skal respektere hinanden. Der skal ikke være der skal ikke være sådan onde, det der sure mine og sådan noget der. Jeg synes bare, vi skal gå videre med respekt og sådan noget der. Jeg synes, det er ærgerligt, at du begynder at tro mig og sådan noget der. Fordi i sidste ende, jeg kommer også fra et vist land, hvor der er vist connections og vist mennesker. Jeg skal slet ikke spille et eller andet. Men altså, vi har alle sammen et familiemedlem, der vil beskytte os til liv og død. Ja, 100%. Der er ikke sådan noget meget der. Forstår du, mener? Men er flexi med det. Jeg står og flexer med det, altså, og står og tro en anden person, fordi personen ikke har gået med til din ligesom barriere, eller din standard, ikke? Eller hvad det er, hvad du forventer, ikke? Eller forventning. Så er det så mega barnlig, man. Så er du rigtig barnlig. Ja. Så ja, hvis du hører det. men vedkommende ser det med, tror du? Hvis det ser med, ser det med. Jeg er ærligt genuine, jeg er ikke bange. Forstår du? Jeg er genuine. Jeg har også været corona, det er 5 år siden, man. Kom videre, eller? Folk, der bærer af, bro. Det ved du. Ja, men altså, det er jo, jeg forklarer mig ud af situationen, det endte godt. Vi lavede en high five, forstår du, men der er ikke mere der, bror. Der er ikke mere der, bror. Jo, du lavede en high five under corona. Skam. Det var en god joke. Det var faktisk god. Og jeg føler, at jeg er rigtig slattet til at fortælle historier lige nu, fordi jeg er helt morgen. Nej, den var god, det der. Du gik i dybden og sådan noget. Jeg var helt invested der. Jamen, der var et tidspunkt, hvor jeg var sådan, hvor er det? Jeg blev lidt svimmel, fordi jeg ikke trækkede vejret. Du snakker uden af... Du mistede lige plottet en halv gang, og så kom du tilbage. Ja, så du gør det. Ja. Det er lidt pinligt. Så man cut i det. Ej, men... Har I ikke prøvet sådan en, hvor I er blevet troet eller sådan noget internet? Jo, det har jo det... Jeg har prøv. Så det er meget unormalt. Men prøv, jeg er ikke ligesom jeg. Måske ikke lige det der, men jeg har prøvet den der med... Hvis du knuser mit hjerte, så tror jeg ikke, så bliver min bror rigtig suragtig. Sådan det der med, at min far i forvejen... Afrikaner, ikke? Ja, blandet. Det er ikke... Ja, typisk ja, Hvis ikke? du blandet, hvad er du bange for? Hvad? Nej, kig. Blandet her, ja. Typisk ikke, men det er så meget... Jeg har fået den her før, hvor at vedkommende siger, at normalt så... Min bror og min far, de giver mig ikke sådan lov til ligesom at ses med nogen. Så ligesom hvis du på trods af mig, så kommer de og jeg tænker, okay, fint. You know? Så er det ligesom der, så skal jeg finde ud af, okay, hvad gør vi her, ikke? For jeg vil ikke trodse nogen, men samtidig, når du ser en, så skal du også finde, det er der, du finder ud af, okay, vil jeg hende her? Så hvis du har set i noget tid, du finder, okay, hun er ikke noget for mig, og så ikke dropper hende, men stopper det, så føler de måske, du har trodset dem. Kan jeg føle det? Den er lidt det der. Men de tror på en anden måde. Hvordan tror de tror sådan indirekte, forstår du? Så, hvor mange familiemedlemmer har du, spørger hun så. Så siger hun, jamen, jeg har min mor og min far, og så har jeg en lille søster, og så har jeg 2, 3, 5, 6, 7, 8 storebrødre. Yeah. Og så er du sådan der, okay, hvad laver de så? Den anden, og det der, så har de bandemedlemmer. Forstår du? Det er sådan, de tror, så du får lidt gøjs på, så du gør det ordentligt, så du opfører dig ordentligt. Når man sådan der mennesker, ikke? Når de sådan skal nævne deres familiemedlemmer og sådan, og ikke fuck med mig, jeg tænker bare, vi ses, jeg gider ikke engang at ligesom blande mig i det der, fordi forestil dig et skænderi, for at du får en kugle i hovedet. Ja. Så er du gæb i ansigtet. Lige pludselig en gæb i ansigtet. Hvorfor, hvad skulle det ikke op den 3. november klokken 17, efter hun kommer hjem fra arbejde? Hvorfor skulle hun tage op? Hvorfor skulle... Lige pludselig har en gæb i munden, jeg kan ikke engang svare, mand. Har du ikke hørt det der? Min far er en rocker. Nej, bror, jeg ved ikke, hvad du har været på tværs af. Det har jeg aldrig hørt før. Koran, ikke? Jeg siger, lige pludselig, jeg skulle hjem der. Lige pludselig, jeg er på vej hjem. Ja. Hvor står du efter den der?
En foran og rocker. Hun har en raspy voice. Men hvis vi skal komme lidt tilbage til emnet her til sidst. Hvor meget og hvor lidt kan man blande sig i sit vens forhold? Du kan blande dig så vidt, at du kan se, at det ikke er sundt for ham, bro. Det der med, at ligesom, manden, han er forsvundet. Selvfølgelig, du kan have din dame. Lad ham fokusere mere på sin dame. Det er måske hans fremtid i sidste ende. Ja. Hvor lang tid holder din venskab? Måske din dame holder længere. Det ved du ikke, jo. Måske manden vil investere. Men kan du se, at det her, det er progressivt, rammer ham anderledes, og han ikke er sig selv, så kan du måske sige, bror, vi har lagt mærke til, at du er lidt nede, så når vi endelig ses efter 100 år. Er du okay? Så hvis han begynder at åbne op, bang, så lægger du den og kommer med råd. Forstår du? Men ellers ikke lad ham gøre sine ting. Hvis han er glad, så er han glad. You know, sådan har jeg det. Altså, jeg har det på den måde, at hvis han kommer selv og snakker, også det. Så har du åbnet op for, at jeg har en mening omkring det her. Ja. Men wallah, ærligt, ikke, ellers hvis der ikke er noget, så, hvis du ikke spørger mig eller noget som helst, så er jeg rigtig ligeglad. Ja. Ja, men lad os sige, hvis jeg for eksempel fik dame på, eller fik kone, eller et eller andet, og I vidste godt, du var seriøs, men lige pludselig har jeg kun tid til hende, og jeg har ikke tid til jer. Har jeg ikke sagt til mig, Jolke, hvad fuck laver du? Ærligt, skal jeg være ærlig med dig? Nu her bare, ved. Lad os sige, jeg kun møder op til podcast shoot, jeg møder kun op til YouTube shoot, alt andet, I ser mig slet ikke. Skal jeg være bund ærlig, bro? Hands down, ikke? Altså, håb, han mangler et job, jo. Vi har en plads til det her, bro. Skal jeg være brutally honest, bro? Bund ærlig. Honest? Brutally. Brutal. Okay, brutally. Ja. Ærligt, jeg har ikke sagt noget til dig, bro. Jeg har sagt til dig, Jolke, vi savner dig lidt sådan der, men jeg kan godt forstå, at du har family ting, bare gør dine ting. Men jeg har givet det til kende, at we miss you mere end bare arbejde. Men jeg har ikke sagt sådan, der er også dig, man. Kan du huske, vi vokser op sammen? Nej. Fordi, bror, I kan bare lige huske det nu. Også dem er der så med. Lige så snart I får family på, ikke? Og kone og børn, alting ændrer sig. Det gør 100%. Det bare. Sådan er det. Så du kan ikke, you can't hate it. You know, hvis du vil etablere en familie, ligesom vores... Så er det bare det jo. Jeg vil ikke sige et ord til dig. Jeg vil måske sige, at vi savner dig, ikke? Hvis den var helt gal, ikke? Sådan, du genuinely gør mig sur, fordi du ikke må op eller sådan noget. Nå, hvis det er arbejde, bror, så du bliver nødt til at møde op. Så har jeg ringet til læse og råbt og skrædder og sådan noget. Så læste jeg, bror, stak pænt. Ja, det er faktisk sådan, at sige det. Men vi er et hold. Vi er nødt til at snakke pænt. Læs, du er en god mand, bro. Du er en god mand, så meget pædagogisk. Meget pædagogisk. Men nej, der havde jeg taget den op. Der havde jeg været sådan, bror, kom nu. Altså, jeg er jo pisse ligeglad, hvad der du laver i din fritid, men det er der arbejde, forstår du? Og du er selvstændig. Så det er vigtigt, at du laver din egen tider. Men hvis det er bare en ven, jeg ikke rigtig har noget at gøre mig, ud over at vi tager på en eller anden café hver fredag, altså fucking ligeglad, fint nok. Ja, ikke? Ja, fordi jeg føler også, der er mange, der sådan, føler sig fornærmet, eller selvfølgelig sig forrådet og sådan noget der. Hvor jeg sådan lidt... Jeg kan godt forstå dem, fordi nu kommer der en person i dit liv, og det er et bånd, der er tættere, end hvad du kan have med en shabab. Altså i sidste ende. Så hvorfor... så hvorfor skulle du forvente andet? Hvorfor skulle du forvente andet, end at personen kommer til at prioritere sin dame frem for dig i visse situationer? Jeg vil sige, der er stadig... Selvfølgelig ikke glem din shabab fuldstændig, men jeg synes, det er fair nok, at nu bruger han mere tid med hende frem for dig. Men hvis det er det der, lad os sige... Du kommer også meget ind på, hvilken ven det er, men lad os sige Martinez for eksempel. Hvis jeg ikke så ham i en måned, for eksempel Miguel, hvis jeg ikke så dem i en måned, på grund af, at du skulle have sammen med deres dame, så er det dybt fornærmet. Så er det der, ligesom sidste slap af, kom nu, skal vi ikke tage ud. Bare lige en gang om ugen og sådan noget der. Nu jeg ser dem fucking tit. Hvis det havde været en gang om ugen og sådan noget, så havde jeg haft det fint med det. Men hvis jeg føler, at det begynder at have en indflydelse på min relation med dig, så synes jeg, det der, hvor jeg tænker lidt, okay, det er sygt. Og især fordi, så når det så slår op, bang, så vender det tilbage. Og så lige pludselig sammen med dig 24/7. Det synes jeg er forkert. Ja, der har du fat i noget. Men honestly ikke, hvis en af jer falder in love, my brothers, I could not care less. Jeg støtter jer, bro. You know? Ja, bror, jeg støtter også. Jeg vil støtte jer 110. Jeg støtter, indtil jeg kan se, at du begynder at ligesom... At tage overhånd. Ja, men ligesom, at du begynder at glemme mig-agtigt. Hvis du stadig lige skriver til mig en gang imellem, eller lige, har du det godt, eller noget. Så bare hvis jeg lige er ude med dig en gang hver anden uge, det er fint. Men det skal bare ikke være det, der er ligesom nul kontakt. Hvis der er nul kontakt, så tænker jeg, okay, det er sygt. Jeg skal nok lave den der, se på banaten, og så skal jeg nok lave den der, as long as you're happy, bro. Ja. Man kan kigge lige på en, bror, så længe hvis I siger det til mig, jeg bliver fucking ked af det. Altså, hvis jeg siger til dig, hvis jeg ser din banat, så siger jeg, så længe du er glad, bro. Den er led, den der, bro. Så bliver jeg fucking fornærmet. Den er led. Så bliver du rigtig sur. Jeg bliver fuld fornærmet. Kan du forklare til serien, hvorfor du bliver fornærmet? Fordi når du siger, as long as you're happy, bro, så siger du ligesom,
Jeg kan ikke se, hvad du ser, men der må være Men et eller bror, andet, han du kan ser. jo ikke se, hvad du ser. Ja, så betyder det, at hun er grim. Ja, Ja, men i stadigvæk, love makes blind, så du kan ikke se, hvad han ser. Så i hans øjne er det Beyoncé-type shit, ikke? Har I nogensinde prøvet den der, as long as you're happy, hvor I sådan, hvad gør I? Jeg har prøvet den med mig selv. Altså, hvordan har du prøvet med dig selv? Så du kan lide en pige, og så siger så længe jeg er glad. Ikke det. Er der nogen, der har sagt det til? Der gjort det til mig. Nå, på den måde. Når jeg kigger tilbage på det. Hold kæft, du var grim. Men jeg var også grim dengang, så det var fint nok. Vi var begge grimme. Så det er kompenseret for... Men nu er jeg Miami. Ja, du er her med, bro. No homo. What? No homo. Ja, jeg nåede det. Jeg Vi er happy på hinanden, her. Ja. Men jeg har ikke prøvet den der, hvor der er en, der har sagt Jo, til jo, jer, as long as you're happy. der har jeg. What? For eksempel, min søster, hun er meget ærlig, bro. Hun skal nok sige til mig, at hende der, hun er helt på skiden, bro. Hun er hende der, hvad agtig. For eksempel, ikke? Tilbage i tiden, ikke? Det er lang tid siden. Der var en, jeg så som sådan der, ikke? Jeg viste til min søster så... Ikke der. Så sagde vi søster, hun ligner en mand. Så jeg... Og når jeg tænker over det i dag, så har hun ret, faktisk. Så du faktisk sammen med Shabab? Ja. Nej. Men det er sygt, min søster også på samme måde. Fucking det der. Og jeg er ærlig, forstår du? Fuldstændig. Vi bor på et tidspunkt... Min mor, hun begynder at snakke rigtig meget om ægteskab og sådan noget der til mig, ikke? Mm. Så hun snakker bare og siger, jeg ved, men så stresser hun, hvor skal vi finde hende? Hvor skal vi dit? Hvor skal vi det? Hvordan skal vi gøre det? Mor, der er ikke engang snak om, jeg skal giftes endnu. Du begynder at tænke mig. Ja, præcis. Tak for min mom, det. Din art om Gud. Hvad hedder det? Så i hvert fald, så lige pludselig så viser han mig en tilfældig pige. Jeg kender hende ikke, jeg ved ikke, hvem det er. Jeg ved ikke, hvorfor ligesom, jeg skal se hende. Siger, jeg så hende der, jeg ville ønske, I kunne komme sammen. Ligesom, I kunne komme sammen, og ligesom, hun er så sød, jeg ved ikke hvad. Så ser jeg billedet, så okay, jeg svarer ikke, jeg ved ikke, jeg føler mig flov, jeg turde ikke at sige noget. Så kommer min søster, så skriger hun og griner, hvad fanden er det, du prøver? Skal hende der være sammen med Jonas? Så begynder det som, hendes make-up er sådan her, hendes stil er sådan her. Prøv at se, jeg tror, det er ikke rigtigt. Jeg kan godt lide ærligheden, dog. It makes you think, you know? Prøv at sige, men det er meget skørt, hvis din mor kommer og siger, hvis du henter en banat til din mor, det er hende der, du tænker, det er the one, forstår du? Og så din mor siger, as long as you're happy, bro. Den er også men det vil min mor ikke sige. Hun vil disse mig. Hun vil sige, hvis der er en banan, eller hvis hun ikke kunne lide personen, så tror hun har sagt det direkte. Ja, samme her. Altså, min mor, hun har basically sagt til mig, tager du en med hjem, og jeg ikke synes om hende, så får du det at vide, og hun får det også at vide, bro. Min mor er kold lige der. Nej, min mor er ikke der. Min mor vil sige, hvis jeg ikke bryder mig om hende, så får du det at vide. Nej, min mor, hun vil ikke gøre sådan. Min mor, hun vil sige det til mig efter, men hun vil sige det meget respektfuldt. Hun er meget på bedste. Okay, måske ikke lige foran hende. Hun er nok, altså, min mor har nok ikke sagt det til hende, hun har sagt det til mig. Det er overdrivet, som hun har sagt det til mig, ja. Tror du, din mor har ladet dig, fuck, du grim? nej, ikke foran hende, Men efter hun har kigget på mig, sådan der. Det der historie, der lyder... Præcis, det der. Hun lavede den. Kysser tænder. KMT kysser tænder. Hun lavede den. Vel, min søn, kom morgen, er du blindagt? Og det er så sådan for, hvis du henter en hvidbanat med hjem, fordi du ved ikke, hvad der foregår. Nå, ja, de kan ikke forstå sproget. Shit. Det der bliver snakket væk og bliver bagtalt. Ja, det er lidt crazy, faktisk. Men ja, vi er i hvert fald enige om, at man kan sige, når drengen begynder eller når Shababs begynder at få en dame på, de er en prioritering, men heller ikke alt eller hvad. Jeg føler, det er et meget slasket afsnit i dag. Nej, man. Der er der slasket. Jeg føler mig rigtig slasket. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, man. Ja, no. Men i hvert fald, det var alt fra dagens episode. Til jer, der ser med på Spotify. Jeg slukker den af ordentligt. Sådan. Hvordan skal jeg sådan, hey, hvad konkluderer vi i dag? Okay, ja. Okay. Bare lad mig starte den om igen. Men hvad dreng, hvad siger vi? Hvor stor en prioritet skal en banat... Eller... Prøv igen. Specielt bro. Men hvad siger vi, dreng? Hvad hedder det? Nu her på falderæbet. Hvad er konklusionen? Bro, konklusionen er, at as long as he is happy, bro, you know. Og at du kan byde ind med så meget, mens lejen er god. Heller ikke overdrive den, fordi i sidste ende det er hans forhold. Hvis han åbner op, så lægger du den. Hvis ikke, lader du den være. Men hvis du også kan se, at han har det alvorligt dårligt, og det begynder at ligesom have en effekt på ham, i sidste ende, that's your boy. Så prøv at finde ud af, bro, hvad er galt? Men at blande dig i forholdet, put det på hylden, bro. Jeg synes bare, man skal være ligeglad. Og så også
hvis det alligevel ikke har nogen effekt på jer, sådan dine penge eller hans penge, så synes jeg bare, I skal lade være med at blande jer, du ved. Også lade være med at snakke indbyrdes i vennegrupper omkring hinandens damer. Ja, det sker rigtig meget, det så det er rigtig fucked up, faktisk. Og det sker helt casual. Folk lægger ikke mærke til det, og sådan der, at de faktisk genuinely bare sidder og flækker ens ære, forstår du? Så pas på hinanden. Du ved, kærlighed, det er et meget ømt punkt for folk og sådan noget. Så hvis du en ven er forelsket, så lad ham være forelsket, og så lad ham lære, hvis du kan se pigen, hun måske ikke er god for ham, så bare lad ham lære selv. Forstår du? Du kan selvfølgelig give ham råd, hvis han kommer og snakker til dig. Men bro, i sidste ende, hvad har du at sige, bro? Du, på et eller andet tidspunkt, så skal du også blive gift, og så kommer du måske til at stå i en situation, hvor måske er endnu værre. Man ved aldrig. Den energi, du giver ud til verden, kommer også tilbage til dig, så man ved aldrig, hvad der er. Du ligger som du er ret, bro. Ja, bro. Så ja, hvad har du at sige, okay? Jeg vil sige, jeg er meget enig i, hvad I siger. Altså, man skal ikke tage det personligt, fordi i sidste ende, det handler ikke om, at din ven ikke kan lide dig længere, men nu har det bare fundet en person, der måske er speciel for dem på en helt anden måde. Så ja, det er meget rigtigt, det du siger. Man skal ikke begynde at snakke rundt til folk, og jeg ved ikke hvad, og tænke, hvorfor han glemmer at være sur, og sådan, eller ked af det, eller irriteret, eller et eller andet, det ene og det andet. Selvfølgelig, på den anden side vil jeg sige, de skal heller ikke, man kan sige, føle sig helt opslugt af deres partner, så de tager 110% af deres tid. Det handler om at finde en god balance, men jeg vil sige, som også I selv siger, lad mig blande dig, lad mig sige noget, medmindre de kommer til dig, eller medmindre det så er noget, der er sådan relateret til dig. Så det, jeg føler godt, du kan sige, ligesom, jeg føler ikke, jeg ser dig længere, eller hvornår tager vi ud igen, eller ligesom, du har været meget sammen med en dame og sådan noget, men jeg føler ikke, du kan sådan blande dig i deres forhold, men mere i forhold til jeres forhold. Du kan godt blande dig i jeres forhold mellem hinanden. Altså, men tro drenge. Jeg har også... Shababsene. Ja, men jeg tror også, at altså mine holdninger har ændret sig meget, på meget kort tid, hvor før var jeg sådan, nej, hvis du er min ven, så vil jeg rigtig gerne hjælpe dig, og sådan, så vil jeg rigtig gerne gøre alt for, sådan, du får det bedre, og sådan der, men nu er jeg bare sådan, bro, hvis han ikke vil have hjælp, så vil han ikke hjælp. Bro, man er sin egen lykkes smed jo. Det finder man også ud af hen ad vejen, når man bliver ældre. Men BK, can you do the outro? Ja. Hvad hedder det, folkens? Jeg håber, I nåede afsnittet. Husk at like på YouTube, kommenter. Hvad skal de gøre på Spotify? De skal like, rate, de skal lægge en kommentar. Husk, på Spotify, der kan man også se video. Så ja, det kan man faktisk. Du kan både se video på YouTube, men på Spotify, der kan du også se det, hvis du nu var i tvivl. Og til jer, der altid skriver, hey, hvorfor kommer videoen ikke op på Spotify? Det vil Spotify har en funktion, hvor at hvis du uploader den der klokken 7:30, jamen så går der stadig ikke sådan noget 10 timer, nogle gange 12 timer, nogle gange 24 timer, før at videoen er oppe. Så det er faktisk ikke noget, vi kan gøre noget ved. Det er faktisk overhovedet ikke noget, vi kan gøre noget ved. Så I må virkelig undskylde, hvis det er, at I ikke kan se videoen der om morgenen der. Hvis I ser den fra klokken 11:30 af, så kan I se den på YouTube med video derfra. Men ja, tak for i dag, og tusind tak for at lytte til Danmarks bedste podcast. Peace out.